Programmet præsenteres af tv3rejser.dk. Programmet præsenteres af whiteaway.com. Hvidevarer på nettet. whiteaway.com. I think I have something that belongs to you. Me too. What do you want to meet? This will look dull. That's incredible. I know. I always imagined you to be much more ristretto. Good night, Mr. DiCaffinato. Nespresso. What else? Oh, nej. Halsbrand. Afsted. Dette er et job for Kalif. Lægemidlet, som kan lindre halsbrand efter kun 3 minutter. Og danner et beskyttende lag, der virker i op til 4 timer. Sikke en lettelse. Galeve. What a feeling. Få mere information på dit apotek. Chuck Norris is a hunter. But Chuck Norris does not hunt. Hunting would imply the possibility of failure. There are 10 million people in the world of Warcraft because Chuck Norris allows them to live. I'm Chuck Norris, and I approve this game. World of Warcraft. Try it free at trywarcraft.com. What's your game? Hver dag ender massevis af vasketøj i massevis af hjem med at være snavset og plettet. Og vaskemiddel alene er ikke altid nok til at fjerne alle de vanskelige pletter. Alt der skal til er en skefuld vanish. Ny parfumefri vanish virker med alle typer vaskemiddel. Den aktive ilt trænger dybt ind i tøjets fiber og løfter pletterne ud, så du roligt kan glæde dig til dit rene vasketøj. For du ved, at vanish leverer et pletfrit resultat hver dag. Vanish er svanemærket og rekommenderet af Astma- og Allergiforbundet. Jeg hedder Maria Gregersen. Og som topmodel bruger jeg verdens første døde epilator med Venus. Den fjerner håret ved roden, mens bladene skaber en perfekt finish mod huden i et enkelt strøg. Ny Silkepil Dual Epilator. Kun for braven. Det er svært at være sig selv, når maven er ude af takt. Imodium Plus genopretter mavens rytme, uden at påvirke den naturlige tarmflora. Dobbeltvirkende Imodium Plus er det eneste produkt, der behandler både mod diarré og følgesymptomer som oppustethed og maveknep. I næste afsnit af Danske Helte bliver Dennis kaldt ud til en kvinde, der har anmeldt en voldtægt, mens Daniel bliver vidne til et uhyggeligt overfald i London. Det virker fuldstændig meningsløst. Følg De Danske Helte på aktion søndag kl. 20 på TV3 og via Play.dk. Har du brug for en ekstra indsprøjtning af julehygge, så se med på TV3 Puls i Alene Hjemme 2. På TV1000 er der selvfølgelig også en god film, se med i biograf hittet Tømmermænd i Las Vegas. Her på TV3 skal Gips og teamet jagte en lejemorder i aftens afsnit af NCIS. Programmet præsenteres af Skovsen. Shall we get to work? Programmet præsenteres af biograffilmen Sherlock Holmes 2. Skyggespillet. Så du sidder her, mens jeg laver aftensmad. Programmet bliver præsenteret af IKEA. Kvalitetstestet af hverdagen. Okay, we're set.